sådan her, og klokken den er blevet 8:44. Forskere fra Esbjerg, de er gået i gang med 2 projekter, der skal være med til at sikre vores allesammens kritiske infrastruktur. Infrastruktur hedder det. Et svært ord. Det er det, og så er det øvrigt også den infrastruktur, der ligger på havets bund. Ja, forskerne de har fået 80 millioner kroner til de her projekter, og under vandet, der er det jo sådan noget som strømkabler og internetkabler, der skal beskyttes. Ja, for den slags er blevet meget mere sårbart og i risiko for det, der hedder hybride angreb med det nye trusselsbillede, vi har. Det vurderer i hvert fald Forsvarets efterretningstjeneste. Men de her forskere, de bygger ikke alting selv. De samarbejder også med en række virksomheder, og en af dem ligger på havnen i Esbjerg, hvor du er, Bo Bæksgaard. Ja, det er hos Subsea på kajkanten i Esbjerg, hvor 200 mand møder ind, og jeg er gået ind i et af de værksteder, der ligger der lige i randområdet mellem laboratorium og så smedeværksted. Her foran mig, der står der en torpedo i skriggul med propel bagpå, og så er der ellers små undervandsbåde, eller hvad man nu kalder det. Det minder mest om noget af det, vi så for 40 år siden i en James Bond-film. Jeg står her sammen med Rasmus Olsen, som er projektleder på den del af det forskningsprojekt, der nu er blevet hældt 80 millioner efter hos Institut for Energi. I en virksomhed på havnen, som skal med i det her. Hvad bliver jeres rolle? Jamen, vores rolle, Subseas rolle i det her projekt, det bliver ligesom at skulle facilitere alt det under vandet. Og udover det, der skal laves under vandet, så skal vi også lave en kontrolbase for hele det her setup. Så vi både kan sætte operationerne i gang og overvåge, hvad er det, der sker, og hvad er det, vi ser under vandet. Altså, som beskrevet, så er det her jo et værksted i virkelighedens verden, hvor der står små undervandsrobotter, der er blevet brugt ude offshore til gas- og olieinstallationerne derude på alle mulige mærkelige måder. Det har I været inde i før. Hvad er det, der adskiller det her forskningsprojekt, som handler om overvågning under vand? Ja, forskellen på det her og det, vi typisk før har lavet, det er jo, at der er et overvågningsaspekt i det, samtidig med, at vi har det vi plejer at lave, altså inspektion og reparation og vedligehold, så er det her, hvor vi ligesom har et aspekt i at sige, okay, vi skal være med til at overvåge vores fælles infrastruktur, der ligger under vandet. Så det er det, der vi skiller os ud i det her projekt. Og det kan vi jo forstå, at det faktisk er tæt på bøvlet. Altså faktisk rigtig svært, fordi I ikke rigtig kan hverken bruge GPS'er eller visual, altså syn under vand. Hvis vi lige springer over, hvordan man gør det, der virker uforståeligt, så altså, hvad betyder det for en virksomhed som jer at være med i sådan et forskningsprojekt som det her? Det betyder rigtig meget, fordi vi ser det jo lidt som en forpligtelse, fordi vi har rigtig meget erfaring lige netop inden for det her meget, meget specialiserede område. Så dermed har vi muligheden for at bidrage til at ikke beskytte, men måske lave en mere sikkert miljø for vores fælles infrastruktur, om det er kabler eller om det er rørledninger. You name it, der ligger jo rigtig, rigtig mange ting på havbunden. Og så lige til sidst. Det lyder også som om, der kunne være perspektiver af penge for en virksomhed som jeres i at få det her udviklet. Ja, selvfølgelig er der altid et kommercielt perspektiv i det for en virksomhed som os. Så ja, vi håber på, at vi leverer et produkt, der er så attraktivt, at vi kan sælge det efterfølgende. For uden Subsea i Esbjerg, så er der altså en lang række andre firmaer, der også deltager i projekterne her, sammen med Institut for Energi ved Aalborg Universitet i Esbjerg.